alle sammen til Gaming her, og i dag skal vi spille noget Team S. 3, 2, 5, Hold din gift. Okay, undskyld. Men jeg går op og skammer mig af træet. Men ja, vi vil ses inde i et game. Jo. Vi ses. Og vi vil vise jer nogle, vi vil lige vise nogle sjove cheats her i lobbyen. Ja. Med parkour. For eksempel, den her lille del, den kan du bare. Screw it. Den er vi jo ligeglade med. Det kan du bare gøre sådan her. Så lige op over her. Og så til næste cheat. Det er herovre. Ja. Her kan du bare komme op her, jamen du gider ikke alt det andet der, så her, hop over. Ja, hey. Og så er du heroppe. Så er du her, så Og hopper. så er det bare det at jump, der er mega svært, synes jeg. Så hvis du ikke gider det der dumme hop, så går du da bare herover. Yep. Så kommer du bare op her. Så nemt er det jo. Den er lidt lang. Så går du da bare herover, så hopper du der. Og så starter vi. Nå, det er lige meget. Det var lige cheat, vi ved indtil videre, vi skal se, om vi kan finde flere til næste episode. Ja. Det der, det gider jeg ikke at pause. Eller, hvad hedder det? Klip. Ja. Bum. Nå, 3, 2, 1. Nu. Fik våben. Løb. Run. I'm running away. I'm going down. Bum. Men. Fandme irriterende, mand. Tobias er meget træt af at være syg. Jeg er syg snart endnu. Stakkels lille Tobias. Det tror jeg var 20. You will like if you cry every time. Lad dem græde. Wow. Vidste du ikke det der, det var en 20? Helt ærligt, mand. Vidste du ikke det? Var det en 20? Nej, den der nede i busken. Nej, det vidste jeg ikke. Hvor den er altid været. Going down. Stoffer, jeg fandt også ud af, at der var en kiste her. Ja, det har altid været der. Nej, fuck dig. Det er okay, du kan godt få fishing rod, jeg havde en i forvejen. Der er mange, der dør lige nu. Og der er allerede deathmatch. Det bliver et quick game. Skal vi tage to, hvis vi vinder den nok ikke, så vi tager. Skal vi tage to? Det kan vi godt. Fishing rod? Ja. Har du Skal spille? Jeg skal have en chestplate, ellers taber jeg for stort. Så får jeg Har du smidt fishing rodden? Ja. Fuck dig. Jeg tror du tog den. Det gjorde jeg ikke. Okay, vi skal finde hinanden, og den ene er ikke særlig stærkt. Den er langt fra stærkt. Jeg går efter ham. Så må du... Ja, okay. Okay, vi tager den anden. Jeg så slet ikke ham. Jeg lå ikke mærke til ham. Jeg ved. Kom, stop. Du kan godt, Tobi. Hvor er det dårligt? Du fik ham ikke. Fuck. Jamen, jeg PvP'er fucking dårligt lige nu. Er det som om det lækker? Okay, vi ses ind i den næste game. Ja. Så er vi tilbage. Hej Sam, og vi er inde i det andet game i dag, og vi håber, at det går lidt bedre end det andet game. Ja, og vi kender ikke det her map. Overhovedet. Jeg har... Forhåbentlig går det her ikke specielt... Lad os bare gå den der vej, ikke også? Ja, jeg er bange. Det er jeg også. Jeg er med, fordi jeg har meget armor, jeg er meget attraktiv. Lad os bare gå hen. Har du håben? Niks. Det er jeg. Med et lortevåben, og jeg lægger helt vildt. Tror du ikke? Jeg kører 100 fps, men jeg har det som om, jeg lægger lidt. Ja, jeg føler mig lidt choppy. Det er garanteret, fordi jeg er sporter. Jeg er ude på badeværelset. Ej, har du set nogle kister, Christoffer? Nej. What? Ude på balkonen må der være. Der var ikke nogen ude på balkonen. Hvem laver lige sådan et der kæmpe
huset må putte en eneste chest her. Det tænker jeg også. Der burde være en eller anden chest her. Jeg kan ikke det her dumme hus længere, mand. Vi spilder vores tid. Okay, hvor er du henne? Jeg er her. Åh, vi er pøbel. Hen! Kristoffer! Hvor? Her! Der er ikke nogen chests, men jeg er sikker på, at der godt kan være en. Det ligger i hvert fald. Det var en elevator. Nej, virkelig. Bare kom ned herfra, men jeg gider ikke det her pis. Jeg fandt en jumping til. Jeg kan ikke bruge til noget. Jeg vil finde en chest. Jeg leder stadig. Jeg har fundet, jeg fandt en chest med stone. Sort en, så nu får du lige min Sonax. Kom ud. Jeg kommer ned. Tobias, team. Jeg bliver nakket nu. Jeg ved ikke, hvor der er. Jeg ved ikke, jeg kommer. Ud af huset, mand. Det er jeg. Jeg kommer! Pas på, der er 2 derinde i huset. Okay, Tobias, gå ud. Væk. Jeg er død. Hvorfor jollede du den også? Hvad laver du? Jeg tror, du er død. Nej, jeg døde ikke. Nå, Jeg fik dem. Jeg fik dem begge 2, Tobi. Jeg troede, du er død. Jeg føler mig overpowered lige nu, men jeg fik dem begge 2. Men lige. Luk vinduet. Kan jeg ikke lukke Skype på en eller anden måde? Det tror jeg ikke. Fuck, det var sygt. Jeg dræbte lidt team. Det er lang tid siden, jeg har gjort det. Det føles godt. Jeg spørger, om den vil lukke. Jeg siger, at den skal lukke vinduet, men den gider ikke. Jamen, den kan ikke. Hvorfor ikke? Det er en anden ting med Skype. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er der med? Spectator? Ja. Men det er nu, hvor man godt kunne bruge viewet hen på mig. Bare synd, jeg ikke bare synd, jeg ikke kan record, for jeg har ikke god nok computer. I kan like og subscribe for time. Jeg ved ikke, hvor jeg er folk henne. Så vil jeg bare logge mig mod folk. Jeg er lidt ligeglad. Jeg kan lave dammesvær. Og jeg fik en jernsplit. Fedt. Og dammelsvær. Ja. Ved du, hvor der er et crafting table? No bitch. Jeg har lige fundet et. Har du? Ja. Wow. You won't get it. Er jeg den lige? Der er 2. Crap. Jeg er alene mod 2 teams. Hvad er det der? Vil jeg sige, at jeg kan gøre det, så kan jeg. Du kan gøre det. Så kan jeg. Men hvis jeg ikke gør det, så er det fordi, så er det din skyld. Undskyld. Go Go to mid. Han er inde og skriver. Go to mid. Nope. Nops. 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 Det er den stil. Det er... What the fuck? Det brænder. GG. Map creators. Gode ting. Men jeg kan ikke rigtig bruge dem. Ja, det kan jeg vel. Jeg kan altid bruge ting. Please sige, at jeg henter en double chest. Eller double chest. Jo, det var ikke chest. Kiste. Og en kiste med lort i. Ja, ikke? Var det ulækkert? Og hvordan kan man ikke overse den her kiste, der ligger her? Jeg kan ikke se nogen kiste. Hvad er 10 plus 9? 10 plus 9? 19. Yes. Okay, nu er det en 2v1v1. Vi mindre ham der har med team med mig. Og det tror jeg ikke, han vil. Hvor blev du af?
Bare vent, der er deathmatch nu, jeg er fucked. Ja, den der har med, jeg er Monka stacked. Men det er de garanteret også. Ja. Okay, en af dem er Den er ikke. fuld læder. Den anden er fuld chain, og der ja, iron boots. Okay, Du må med at stack den dem. ja, men jeg vil stadig gerne have en teammate. What? One team. Team. Okay, han har diamondsvær også, ham der. Så det er ret godt. Det er noget. Ham der kan godt noget, selvom han kun har læder. Håber jeg da i mindste. Han er min teammate nu, så. Så jeg betrayer ham, når det, hvis jeg får brug for det. Han joller. GG. GG. Sådan. Clean up. Nå, tak for den gang. Det var denne episode af Her. G. Det var Team SG. On the tree. Ja, hun er trist. On the tree. Ja, hun er trist. Nå. Men det var omvendt. Du skal stå der. Ups. Venlig. Okay. Tak for den gang. Det var denne episode af Team SG. Vi Ses næste uge. hej. Eller hvornår end vi laver et video. Vi Hej. ses i næste video. Yeah. Vi ses.